Jeg vil gerne have lov til at præsentere Anne-Mette Hansen, som er kommet på besøg i dag, fordi hun skal have nye såler. Og det kan man godt forstå, fordi Anne-Mette er kommet tilbage med sine såler, som ser sådan her ud efter 6 måneder, hvilket er helt forståeligt, når man tænker på, hvor meget Anne-Mette hun tæsker sådan et par såler her i løbet af en træningssession hver evig eneste dag. Skal vi måle hvordan de så ud til at starte med, og hvordan de ser ud efter et halvt år? De er næsten i et stykke. Startpej. Men ja, så er det i hvert fald godt, at jeg har fået et par nye såler, jeg kan tage med hjem, ikke? Ja. Altså, men det jeg også synes, der er fedt ved soles, det er jo, at de er jo speciallavet til mig. Og det er jo også det, der gør det unikt. Og ja, de er jo lavet lige præcis til min fod, så de bare passer. Og noget jeg egentlig også synes er vildt fedt med de her såler, det er jo egentlig også, jeg skal ikke bruge tid på at spille dem ind. Jeg kan bare tage dem ud i skoen, og så kan jeg jo mærke fra starten af, at de er nye, men jeg skal ikke bruge en måned på at spille dem til, hvis man kan sige sådan. Jeg synes, de sidder mega godt på foden fra starten af. Så